I'm blue, da ba di na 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 na. Er det sådan noget? Du DJ'en til? Ja, ja. Jeg spiller kun sådan noget, man kan dabbe di til. Jeg spiller kun I'm blue, da ba di da ba di. Ja, nå, velkommen til det rigtige program. Serieguiden. Ja. Hvad er du med i dag? Jamen ved du hvad, jeg kunne godt tænke mig, at vi så på nogle af alle de her, hvad skal vi kalde dem, dokumentar-reality-serier. Dem er der mange af. Okay. Har du set nogle af dem? Ja. Okay, hvilke? Ja, jeg har set en med Nicki Bille faktisk. Den har jeg set, og så har jeg set, den af mig selv, der hedder Følg mig. Den var god. Mm-hmm. Spændende. Og så har jeg set... Hvad med Remy og Mathilde? Hvad med Olsens? Og, der er jo virkelig mange af dem her, ikke? Niklas Bendtner. Altså, der er virkelig, virkelig mange. Jeg har ikke set Niklas Bendtners. Nej. Men jeg har hørt, den ikke handler om skid. Ja. Så det behøver jeg ikke se. Jeg tror, han har lidt mere paraderen op. Ja. Men jeg tænker faktisk, at... Så forstår jeg bare ikke at lave sådan en serie. Nej, penge. Åh oh, ja. Ja. Og så synes jeg også, det er meget fedt lige at slå et slag for TV2 Play. Ja. Som faktisk er en af de streamingtjenester, jeg ser allermest på. Også fordi jeg tit ser programmer for skudt. Hvor jeg selv er med, faktisk. Bare det. Det er for nogle programmer, du er med i. Godmorgen, Danmark. Ja, godmorgen. Ja, og det ser jeg altid. Du er med meget mig med. Selv. Du er meget med. Jeg er altid med. Ja. Hvad snakker jeg om, når du er med i Godmorgen? Spil. Ja. Ja. Hvordan kommer jeg med i Godmorgen? Jamen, det finder vi ud af. Det gør vi næste gang. Okay. Du skal bare spille spil. Tænk, hvis man ser det her først, at når næste gang så er jeg dig med. Nej. Ja. Det så vi gør det. Jo. Og så lader vi som om du er kæmpe fan af et eller andet. Ja, det kan vi gøre. Det kan vi godt. Det gør vi. Godt. Jamen, Daniel er en kæmpe fan af Fortnite. Aftale. Stærk. Stærk fyr. Sygt stærk. Ja. Godt, jamen vi har en aftale. Ja, så lyd i kommentarerne, hvis jeg håber, at jeg skal være med i Godmorgen Danmark. Ja. Lad os tale om TV2 Play, fordi for det første er en fed tjeneste. Jeg så også den serie, hvor du har været med i. Ja. Og i øvrigt, stor credit til dig for ligesom at åbne op. Og det er også det, Nicki Bille gør, synes jeg. Det gør han altså. Ja. Helt vildt. Og der er fandme også gang i. Ja. Ja. Men jeg kan meget godt lide det her med, at man i hvert fald får indtryk af, at her der får du altså sådan en rimelig råt og ærligt billede af, hvad han er for en person. Ja. Fordi at, men man kan alligevel ikke være med at holde lidt af ham. Nej, han er jo sød. Der er ikke noget ondt i ham som sådan. Han er jo bare... Tror du, kan han bare sådan lidt i virkeligheden er sådan lidt usikker? Jo. Han er bare en glad, usikker dreng. Ja. Som har været pissegod til at spille fodbold. Ja. Ja, i hvert fald, så er det der hans vej ud, og ligesom hans vej til succes og sådan noget. Fordi han har jo spillet nogle store klubber og tjent en masse penge og sådan noget. Ja. Det er også noget af det, man ser. Og ser forholdet her til hans familie og sådan nogle ting. Mm. Og men også lidt stakkel. Ja, det virker sådan, det er synd for ham en gang imellem, kan man se. Når at, hvor han sådan, så lige pludselig skal han alene ud og er i en bier og et hus, og så sidder han der, og så bliver han lige pludselig væk fra noget. Ja. Han skulle have mødt op til, fordi han er ude og på druk igen og sådan noget. Og han er blevet skudt jo. Ja. Det er jo sindssygt. Ja. Det virker jo til, at det er mere bare sådan lidt af et uheld. Ja. Fordi de har været lidt fucked up på et eller andet, og så... Jeg tænker, der sker meget, og så kører han galt. Og, altså, der er mange ting i den også. Det er ret sindssygt. Ja, man ser ham komme i retten, og man ser ham også kæmpe for ligesom at få et forhold til sin søn og alt det her. Ja. Altså, der er virkelig mange gode og stærke historier i det her. Ja, det er og fedt, han tør fortælle den. Mm. Men jeg tænker bare, hele det her fænomen her, kan vide, hvor det startede? Tror du, det var Kardashians? Det er jo sådan et portræt dokumentar-agtigt. Ja. Ja, det er Kardashians, der er det ældste. Nej, det er det jo ikke. Det er vel... Det ældste er jo Dalgaards Tivoli. Ja. Har du set det? Matador. Matador? Nej, Dalgaards Tivoli er det første reality-tv. Ja, jeg har ikke set det. Altså, jeg har godt hørt navnet, men jeg har ikke set det. Det er verdens første reality-serie, hvor man følger Dalgaards, familien Dalgaard og deres Tivoli. Okay. Det er det samme, du gør her. Tivoli, Nicki Bille's Tivoli. Ja. Det er jo en af de her ting, man kan finde på TV2 Play. Ja. Som i øvrigt er blevet pissirriterende, når man skal se reklamer, før man ser det. Ja, lav det lige om igen. Vi vil gerne ikke have reklamer. Det var derfor, vi fik TV2 Play i starten. Det er sygt, jeg tænker, når jeg skal se min egen korte indslag. Ja, ja. Så skal reklamer lige så lang tid. Ja, ja, det er også svært, jo. Ja, det du ikke. Ja. Der er mange, der ser mine indslag derovre. Er der ikke det? Ja, mange. De er gode. De er gode, dine indslag. Mange, der snakker om det, faktisk. Hvornår skal du i Godmorgen igen? Hele tiden. Jeg skal nok det. De ringer hvert øjeblik. Nej, er det rigtigt? Ja. Er det sådan noget on demand? Ja. Ja, on demand. Shit, men hvornår har du sidst været derinde? I dag. Er det rigtigt? Ja. I morges? Ja. Wow. Dit program er for eksempel på Solo, ikke? Jo. Men jeg har en forestilling om, at der er næsten endnu flere, der ser de her programmer på TV2 Play. Også fordi, at der er ikke nogen, der altså. Du går ind og vælger, hvornår du vil se det jo. Ja. Du vil se hele lortet på en gang. Ja. Det er smart. Men, og der ligger Nicki Bille-programmet her. Mange af de andre, de her Niklas Bendtner jo, den ligger jo på Dplay. Det gør Remy og Mathilde også, og dem her. Det er jo sådan lidt sådan samme koncept, ikke? Ja, det er som om Dplay er gået helt amok. Og all in på de der personkarakterer der. Hvad hedder det? Skal vi have afslutning på det der ting? Eller jeg tror, det var en afslutning. Jeg kan ikke huske det. Lad mig ind. Ja. Ja. TV2 Play.
Ja, god streamingtjeneste. Synes jeg, bortset fra det der med, at der begynder at komme reklamer foran. Ja, skriv lige ned i kommentarerne, hvis I også er træt af reklamer foran. Og så den her genre her. Fed genre. Ja, det synes jeg. Men altså, det var igen, det var bare for ligesom også at kaste lys over noget andet noget, ikke? Ja, man selvfølgelig. Sådan lige forventer. Det er fordi man tænker altid, så er det Netflix og så ja. Ja, ja. TV2 Play, du. Ja, og så tjek det ud med Nicki Bille, så gad, du har set det. Ja, god ja. Idé. Det vil jeg gerne slå slag for. Tak, tak fordi jeg måtte komme forbi. Tak fordi du gerne komme. Ja, det gør jeg altid. Er det rigtigt? Altid. Så kommer jeg ud til dig næste uge. Okay. Så gør det? Ja. Så skal jeg se, hvor du bor og sådan noget. Ja. Eller hvad studiet har. Ja, ja. Fedt. Vi sover sammen, hvis det er. Det var rigtigt. Hvor langt, altså, hvor tid går du i seng? Jeg går ikke i seng, hvis du er der. Det gør jeg heller ikke alligevel. Det passer ikke så. Nej, det bliver hyggeligt. Det bliver hyggeligt. Så jeg bare helt træt over at sove. Jeg vil ikke sove, det kan jeg ikke. Ja, vi skal ikke sove, vi skal hyggeligt. Vi skal se serier og film. Ja, det skal vi. Ja. Spil. Det bliver fedt. Ja. Aftale. Cool. Tak fordi du kom. Penge, penge, svært. Penge, penge. Ja, tak for i dag. Ja, farvel. Præcis. Hvad hedder det? Fedt. Ja.